Og det siger jeg her, og jeg er så... Jeg er sådan lige lidt i panik, fordi jeg har lige fundet noget, jeg gerne ville tæmme. Og det var sådan set en dodo-ring, så tænkte jeg, jamen vi kan sådan lige starte op herovre ved... over ved Carno Island, men det ender sådan lidt i... Kunne du ikke bare... Lad mig nu være! Og det er Sirik her, og jeg er sådan lige lidt i panik, fordi jeg har lige fundet noget, jeg gerne ville tæmme. Og det var sådan set en dodo-ring, så tænkte jeg, jamen vi kan sådan lige starte op herovre ved... over ved Carno Island, men det ender sådan lidt i... Kunne du ikke bare... Lad mig nu være! Okay, du har stadig akro på mig. Fordi jeg skal nå at lande, og jeg skal lade, og jeg skal... Panik. Okay. Kom så, din store grip. Kom så. Okay. Ikke tættere på. Heal. Nej. Hvor skal du så langt ned, altså? Ja, op. Heal. Okay, tak for det, mamma. Så, men det lykkedes i hvert fald. Ja, Wagner, sådan er jeg jo. Jeg venter skygge på, der er nogen, der lige skriver til mig. Vi tæmmer bare skidtet, mand. Jeg kan faktisk godt lide farve med den her. Det bedste er, at det er en female, så vi kan faktisk, vi burde faktisk kunne breed. Og det tilføjer sådan en ekstra ting, vi skal i gang med. Vi har en masse byggeprojekter, fordi jeg har været sådan lidt... Ja, jeg har været lidt dum, men... også lidt småsyg, må man høre. Kan man høre? Ja. Hvor er den nu hen? Og så der. Sådan. Så giver du bare lige at lande. Sådan, bare lige. Hvis jeg så beder dig om at... Ja, tak. Lad nu være, altså. Ja, derovre. Og så whistler jeg passive. Ja. Og gulddreng, du sætter dig ned. Ja, tak. Fint, så vil jeg godt lige have dig på skulderen. Ja. Pick up. Ja. De ser så cute ud, når de sidder på skulderen. Nå, men i hvert fald, vi skal have lavet en breeding pen. Vi skal have lavet nogle andre ting. Og de andre ting, det er fordi, hvad kan man kalde det? Frisk, kan man vel kalde det. Og skrive til alle de andre på serveren, vi har sådan en Skype-chat, at i anledning af min fødselsdag, det er ikke, det, der er lige et par dage til, heldigvis, kan man sige. Men den vælger vi altså at holde her i den kommende weekend. Herinde på serveren, kan man sige. så jeg skal ud, og så skal jeg have lavet et spil, jeg plejer at lave, faktisk. Faktisk før jeg begyndte at lave YouTube. Lave sådan et spil, der hed... Throw a Penguin, hed det. Og så tænker man, cirka et spil i et spil. Come on. Det er da classic old tales, man. Og ja, det er det. Men Throw a Penguin er faktisk et spil, jeg lavede sammen med Turtle Floater og et par stykker mere. Og jeg glæder mig faktisk lidt til at vise jer. Sådan legitmæssigt, hvordan på YouTube, det skal laves det her spil her. Fordi jeg tror faktisk, der er rimelig mange af jer, godt kunne tænke jer at lave det også på jeres egen server. Jeg synes, det er ret fedt, faktisk, for det skal være løgn. Og det kræver jo, som I nok kan høre, så kræver det i hvert fald nogle pingviner. Og dem tæmmer jeg off-cam. Det skal vi kigge på. Det er ikke jævnt kedeligt at tæmme pingviner. Men... Rip Wagner.
Jo, nej, rib mig. Rib cirk. Okay. Perfekt, Wagner. Fordi sådan, når du gør det der, så kan jeg tage en her. Nå, men i hvert fald... 55. Hvad det hedder... Det skal vi lave, det spil. Som er sådan et lille aktivitetsspil. Fordi jeg regner med, at alle de andre på serveren, de også kommer med. Og så skal vi altså udfordre hinanden i det her Throw Penguin. Det skal nok blive sjovt, tænker jeg. Ellers så bliver det jævnt kedeligt. Nu må vi se. Kig lige. En mega fedt var, når han lige gad at være bait der. Jeg tror ikke, det var noget, han selv valgte. Jeg tror bare, det var noget, han gjorde. Det bliver han i hvert fald til, kan man sige. Der er godt nok mange ting, der gerne vil slå mig ihjel her. Kom en sand. Dø. Han gik jeg. Så jo, det skal vi have lavet. Tænker jeg. Og så skal vi selvfølgelig bygge færdig på vores drivhus. Og så skal vi 95. Jeg håber altså, det var godt, du rivede ned i de to der, var om. Altså. Ja. Jo. Ej, det mener du simpelthen ikke. En skelebonto, der er aggressiv. Go a fucking way, man. Så. Dø. Men så har nogen til 265 skrællæg. Nå. Men i hvert fald... I hvert fald, så skal vi kigge på det. Og vi skal have lavet nogle andre ting. Vi skal lave noget øl. Vi skal have lavet noget kød klar. Jeg laver sådan en stor buffet med noget øl og sådan nogle ting. Og vi skal have dækket op. Vi skal have lavet langbord. Vi skal have lavet... så skal vi have bygget på undervandsbasen. Vi skal have... Jamen altså... Der er 1000 byggeprojekter. Lige pludselig, der sådan lige puffer op, sådan lige midt i det hele. Det er selvfølgelig, fordi jeg lige var sådan lidt jævnt naiv. Og inviterer alle folk til stor buffet og grøntsagskage og... hvad der dertil hører af spændende ting, så er her i weekenden. I anledning af min 26 års fødselsdag. Ja, og det bliver en real life. ikke weekenden, naturligvis. Først den 18. april. Yeah, write that down, mates. Oh, hvad er det her? Lad os se. Rock Elemental. 365. Not gonna happen. Lad os lige prøve at se her. Ugh, Dragon Gatling. Nis. Der er en spin. Men jeg synes ikke rigtigt, vi kan finde nogle bosser. Nå. Ja, ja. Men jeg kigger mig lige lidt omkring, om der var nogle andre ting, vi sådan lige skal have, eller om det her, det var det sådan lige det sidste, inden vi skal hjem og bygge. Vi skal simpelthen hjem og... Og det var nemt sidste, der var noget. Så er det ikke det, vi siger? Og så ses vi derhjemme lige om lidt, og vi skal selvfølgelig også have navngivet nogle dinos. Yeah, man. Det er mega nice. Så ses vi. Ikke? Hey. Nå, og så er jeg tilbage igen. Eller, ja, nu er jeg tilbage igen, og på lige til, hvad jeg fandt, en giga, en female, ja, 825, og hun er lidt sur, jeg ved ikke hvorfor, jeg har ikke gjort hende endnu, conflankring, ej, Anki, hvad vil du, 585, du er altså heller ikke helt hængelig, men 825 female giga, den kan jeg altså ikke... Jeg ved ikke, hvad der er med de der gigaer der.
Ola, gider du lige at lægge dig ned? Nej, lad nu. Konflikten ting. Lad nu bare være, altså. Det er min giga. Spis, spis, spis. Get flagged, man. Ja, det var god damn it, man. Ødelig med term. Ja, kom med, Giga. Skal hjem. Nå. Så kan jeg gå, når man lige pludselig tager ud lige og kigger. Jeg har altså stadigvæk Dodo-vennen med, så det er ikke fordi, jeg ikke gerne vil pikke den der Giga op. Og så er der nogen af jer, der sidder og tænker, jamen Sirk, kan du ikke love, at tirsdag, der vil der komme noget Anunnaki? Jo. Men jeg kan godt se, hvis jeg skal til at bygge en hel masse herinde, så kommer jeg ikke til at optage noget Anunnaki. Så I må altså nøjes med noget Pugnacia her lige de næste par dages tid her. Så, men det håber jeg også, det er okay, mans. At det er helt okay. Man ved jo aldrig, hvad vi støder på herinde. Det kan man selvfølgelig ligge i Anunnaki, kan man sige. Hey, Karno. Bøg. Så Giga. Spis den. Spis den, Giga. Are you stupid? Oh, yes, you're stupid. Nå. Men vi er hjemme ved basen lige om lidt mains, så vi ses bare der. Ikke? Hey. Nå, og så er jeg tilbage igen, og jeg er nede ved techbasen hernede af den tårnet, som det nok skal blive. Og lige ved at placere nogle væge her. Det kommer ikke til at blive lige sådan som inde på Extension Core. Jeg kan se, at jeg skal slukke mit Steam ned. Fedt. Det var da bare super fedt. Nå, ja. Men i hvert fald, det her, det er lige planen, at det her, det bliver et af de lidt større builds, jeg sådan har lavet. Der må jeg lige skal skrue lidt gamma op her. Gamma 4. Her kan I også se nu. Mega fedt. Men jeg tænker, det bliver sådan noget i den her... Ja, sådan noget i den her højde eller sådan noget. Så der skal nok craftes et par hundrede væge eller sådan noget. jeg bliver aldrig færdig. Aldrig. What? Hvordan er der kommet en Allosaurus herind? Jeg spørger bare lige. Pixel, er du okay? Hvad er Pixel? Pixel, svar mig. Hallo. Nej, du er okay. Du har fået et par levels. Skal lidt damage her. Det er også godt lidt kød her. Der har spist det der. Sådan. Det har du fortjent, når den står tyk i dig. Møg, eller så over. Nå. Lad os lige prøve at se her. Mens vi bare lige gør sådan her. Bum. Fordi vi skal selvfølgelig bygge på undervandsbasen. Men jeg vil faktisk rigtig gerne i gang med det der spil der. Og det kræver en del foundations. Men det værste er næsten, at vi skal bruge et rigtig, rigtig fladt område. Og jeg har ikke rigtig lige udset mig, for at være helt ærlig. Lad os prøve at se. Inventory. Selvfølgelig vores inventory, så jeg kigger i. Stone. Yes. Lad os prøve at se. Okay. Nå. Åh, min næse, den klør. Der var lidt fetch der. Det var ikke ret meget fetch, vi havde der. Ja, vi kan bare gå ud og finde noget. Men, vi har ikke noget, der kan fælde træer og fetch for os. Nej, det har vi ikke. Ikke så nemt bare. Det er typisk mig.
Det typisk mig. Jeg laver en gigarme, den skal jeg lige vise jer nu. Den er mega nice, vores gigarme. Vi har tre donovens, men vi har ingen sådan ting til at høste. jo, altså, wood det kan vi sagtens høste, men det er simpelthen også den der, hvad den hedder. Thief, Saurus der. Hvis vi prøver, så tager vi lige... Skal jeg bruge dig? Wow. Du er stadigvæk hurtig som en i pokker. Nå. Ja, du er stadigvæk hurtig som en i pokker her. Lad os få noget sten og noget skidt her. Noget raptor. Dø. Der er flere raptorer. Dø. Godt. Lad os lige prøve at se her. Sådan. Lad os lige prøve at se. Hvad har vi af sten så? Der er perler. Sten og sten. Ja. Var der andet? Nee. Det var der så ikke. Fedt. De var ikke meget sten, vi havde. Det var det faktisk. Lad os prøve at stille ham her ind igen. Det er sådan lidt langsomt der i forhold til, hvad I plejer at se. Sådan med, jeg plejer at være mega forberedt med alt det her, men... Jeg siger bare det. Nu, jeg smed lige sådan en besked ud til YouTube med, at eller alle der faktisk spiller hende på serveren, at der var sådan, der kunne godt lige ske på ting om min base, tænker jeg. Holder vi sådan lige kom sammen, og det bliver mega hyggeligt, og hvad er det? Okay. Jeg bare holdt den ned, og så crafter den. Hvad crafter den så? 122. Det var måske lige rigeligt. Hallo, åben. God damn it, mand. Så okay. Vi skal have fundet et forholdsvist lavt eller flat område, om vi vil. Det er så bare lige det. Hvor fanden det lige er henne. Spørgsmålet er, om det er bedst ned på stranden. Haha. Go away, raptor. Jeg tror lige, vi tager en... Vi tager lige en dodo weapon ud, tænker jeg. Vi lige skal lige tage den nye ud, skal vi det? Nej. Vores Indominus Rex har savnet os. Vi tager en Indominus ud her. Eller Godzilla, om vi vil. Kom her. Dø. Når jeg har revet den gamle base ned. Det minder mig jo om noget, jeg lige skal have husket og have gjort. Sådan set. Nå, der er flat her. Sådan nogenlunde. Vi gør det her, måske tro. Hvad er det for en? En conflagrant dodo? Ja, ja. Se, jeg kan mine dinos, mand. Jeg kan mine dinos. Åh, goddammit, lad nu være med at craft flere. Jeg skal ikke bruge flere. Jeg skal bare have... Hvordan er så der? Skal vi lave sådan, og sådan, og sådan, og sådan. Ja. Ja.
Det er bare ikke lige... hvad er det? Åh, det er så lang tid siden, jeg bygger det her. Nå, crap. Lidt på se her. Skal nogle railings. Skal vi så have dem i sten? Skal vi have dem i træ? Træ er bedst, tror jeg. Craft amount, dem vil vi gerne have. Lad os få 30 af dem. What? Lad os lige trille og bit her. Fordi i princippet så kan man... Det ved jeg ikke, aggressivt. Nu er jeg nu. Nå. Jeg synes alt det klør lige i dag. Ja. Nå. Og vi skal have nogle... Hvad er vi skal have? Hvad er nu, vi plejer at lave? Hvad er nu, vi plejer at lave? Hvorfor ved jeg ikke det? Så skal vi dem der dernede. Tænker jeg. Ja. Snart bliver sjovt det her. Okay. Og så burde man kunne... Ja. Det burde man kunne. Så skal vi crafte en... Walls. S plus. Den vil gerne have craftet. Giv mig bare 10 af dem der. Det er fint. Og så skal vi have nogle... hvad de hedder? Hvad er nu de hedder, dem der vi går ind af? Okay, lad os lige skrue lidt ned for gamle måske. Ikke sådan noget her? Eller det er mig, der husker fuldstændig galt her. Det er mig, der husker fuldstændig galt her. Ikke sådan noget med, at man kan tage den helt hen til, tror jeg faktisk det er. Okay, vi laver bare en udvidet version. Haha. Det er bare det, vi gør. Yes. I tænker allerede nu, cirka, hvad er det dog, du er gang i? Og det er det, jeg siger, from penguin. Det gør jeg ikke. Jeg skulle tæmme den der dodo derovre. Lad os prøve at se. Crafting. Hvad er det, det hedder? Doorframes. Det var der. Ikke doorframes, det er kvinde igennem. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Rip. Og så lad os lige få noget Windows. Så laver vi bare en udvidet version. Vi laver bare en udvidet version. Skal vi se på det? Jeg tænker, det bliver lidt for nemt, hvis man skal den vej, den vej op igennem. Og så kan man så sætte den her op. Altså det her, det bliver en udvidet version, det her, det kan jeg allerede se. Så det bliver sådan noget med, at... Så skal vi have farvet de her felter her, og vi skal have farvet de der felter. Okay. Jamen, jeg er tilbage lige midt med noget farvelade og noget spraypainter og noget andet skidt her. Så, så er vi tilbage lige midt med ens. Hey. Nå, og så er jeg tilbage igen, og jeg har fået farvelagt lidt. Og som I kan se, så jeg slipper jo om på den her møgdolo her, fordi vi skal jo lige teste den selvfølgelig. Så, men det blå, det giver selvfølgelig bare standard point i forhold til farvelade rækkerne her.
Men hvis man rammer igennem det røde derop, så giver det altså dobbelt. Og bare lige for at gennemgå reglerne. 1 point er for den pinke. Ja. 2 point er for cyan. Ja, det, altså det er herfra, så, så rammer en, ikke? 3 point for den grønne. Og 4 point er for den gule, kan man sige. Så man kan sige, hvis du kan stå hernede, og så stå og ramme op, så er du rimelig god. Du må ikke hoppe over. Ikke hoppe over. Nej. Og hvis du skulle være så sindssyg, at du kan ramme hernede fra, så vinder du som en game. Så det er Throw Penguin. Og i dag, sådan lige i nødtøftet, så er det altså Throw Dodo. Det kan du, altså også, du kan altså også sagtens bruge Dodos. Vi plejer bare at kalde det for Throw Penguin. Det lyder lidt federe, synes vi. Så prøv lige at se her. Jeg tænker, jeg skal lige have lidt at varme op på. Så jeg tænker, sådan. Ej, den var der næsten. Så er det. Så er det. Den var der næsten, mand. God damn it, mand. Er det ikke det her, vi skal bruge? Se. Og pointene tæller altså ikke, medmindre man får tingene igennem. Og du har selvfølgelig kun de tre forsøg, fordi du har tre dodos eller tre penguins. Vi spiller altid med tre, så lad os se her. Ja. Første hook, mand. Der var den sidste, der var her. Ups. Prøv at komme her. Du så ramme den herfra måske. Nej. I kan se, det bliver sværere og sværere, ikke? Det er helt umuligt hernede fra. Så og du trykker jo dobbelt F for at få den af. Så man kan sige, det er jo sådan noget, du skal være rimelig god til sådan lige at spamme sådan lige. Det er i hvert fald mega sjovt det her, i hvert fald når man er flere om det. Og så det der med, at man altid lige kan udfordre hinanden en gang. Throw Penguin Mains. Så, men jeg håber i hvert fald, I synes, at det her, det var mega, mega fedt. Det er så lidt anderledes. Nok noget, jeg ikke rigtig har set mere sådan fra min side af, i hvert fald, at det er sådan noget her, vi også laver. Jeg synes, det er lidt sjovt i hvert fald. Så det er noget af det, vi skal lave til min fødselsdag i hvert fald, når vi optager det, kan man sige. Jeg optager det i hvert fald. Jeg ved ikke, om de andre de gør. Jeg gør i hvert fald. Så det skal i hvert fald nok blive. Kom her, Dodo. Og så er planen lidt, at Dodosene, de også skal farves på sig her. Dem kan man så også. Nej. God damn it, man. Det er den farve, de skal være. Den skal være den der farve. Sådan. Yes. Så du kan male alle de her dodos eller der har noget til dem. Så det var i hvert fald den første ting, vi skal lave. Så regner jeg med, at vi i morgen, så skal vi i gang med at indrette op i borgen og lave klar til buffet og alt det her. Lave nogle små hjørner, hvor folk kan sidde og snakke lidt og sådan noget. Og gør det sådan lidt hyggeligt, I ved, ikke? Jeg vil se, efter vi ikke kan finde en mod, jeg kan installere til det også. Det kunne være sådan lidt fedt. Så, men lad os lige prøve at lige, fordi jeg har set, at de har været i kamp hernede nemlig. Hej med dig. Lad du har da fået et par levels lige ved det. Ja, nice. Hvad med dig, Manta? Okay. Kan jeg lige nå at tænde her? Og så op på mig? Haha. Ni. Og de flækker dem. Fedt. Okay. Jeg går ned, tak. Deactivate power. Politikken, hvis jeg kommer til at sige demolish, men ej, rip ressourcer. ja. Og hvor er vores sidste mand til hende? Er det den der? Kom her. Ja.
Hvad står du på? Neutral. Det gør noget med. Sådan, så er du awesome igen. Så, fight! Så, nu får de tæsk, nu får de tæsk. Kom så. Kom nu. Kom nu. Oh yeah, man. Nå, men I er kommet med nogle mega, mega fede navne til den her blæksprutte her. Og der var selvfølgelig et navn, jeg tænkte, det skal den simpelthen hedde. Så lad os lige give den det navn. Vi skal lige have mellemrum der. Blækvart. Sådan, mand. Blækvart er en ting. Super, super nice. Tusind, tusind tak for en jeres mega fede navnforslag til, til vores sprutte dernede. Jeg synes, det ser mega godt ud, det her. For os bygge på hele det her område her. Jeg synes, det er nice, at vi sådan lige har taget hele området her i brug. Det skal nok blive godt, der. Nå. Hvad sker der her? Hvordan kommer I ind? Fortæl mig det. How the fuck? Nå. Det var træls. Nå. Ja. Nå, lad os lige prøve. Vi skal lige prøve vores nye dodo ind her. Fordi den skal lige... Jamen nej, du må også få nogle lemmels. Den har vi ikke. Du har ikke fået noget. Det kan jeg sige, du har ikke fået noget. Men der er en giga. Du har fået nogle stykker. Det skal bare være med lige hele beduljen. Det har du også. Sådan. Prøv lige at se en gigaarme, vi har. Den mindste er faktisk Lord Geeks. vi har en... Hvad er max level på? Den højeste level, det er faktisk vores female, vi har til at stå hernede. Ja, det er en female. 1235. Jeg fik ikke insane. Jeg kan godt lide den der Captain America-ish. Giga den der. Jeg kan godt lide farven på den. Jeg synes, de er fede. Så har vi vores nye Dodo Women. Og de kommer jo op i samme level, kan man sige. Der er ikke så meget der. Vores to fede Manticore. Vi skal have fundet en. Det hjælper ikke rigtig noget, vi finder en female til jer. Hvad med dig? Nope. Mhm. Nå. Jeg synes, I kigger på mig alle sammen. Nå. Nej. Okay, så kan jeg bedre forstå, hvorfor de kan komme ind, de her allosaurer her. Oh god, man. Nå, lad os se. Tænd for gamma her. Sådan der. Så jeg laver lige lidt til vores undervandsbase der, tænker jeg. Og så er jeg tilbage. Lige om lidt, bands. Helt. Lad os lige svømme ned her og se, hvad vi kan bygge, fordi jeg gik lige lidt amok med at slappe noget af, men det gør sprutten også, kan jeg, eller blækfarver, altså. Det gør han også, må jeg sige. Hold op. Og fedt, man kan så kan du lave, så kan du lave udvidelser på den måde der. Ej, hvor fedt. Hvor langt kan man lave for land af? Okay, slap da af. Nå ja, det var det, jeg hørte noget om. Når man kom for langt ud, så skulle man faktisk have... You've been gashed. Save me, mains. Jeg kan ikke se en døgn. You... Blækvart, kom nu. Tag den nu. Hallo? You... Okay, du må tage en bid.
Fedt, fedt, fedt. Fordi jeg så nemlig, at... Var det på XP's video? Tror jeg faktisk, det var. Men når det var, at du så tændte power generatoren her, så var det, at det ligesom begyndte at gå galt, fordi... Eller ikke galt, men... Og så, vi kan godt åbne sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Ja. Og sådan der. Og sådan der. Ja. Bum. Og det der også. Altså så vi har, hvad kan man sige? Sådan her. For problemet er så, at når vi ser... Hvad var med den der? Den der kunne vi også godt... Prøv lige se, jeg kigger lige ind til undergrunden her. Eller afgrunden, hvad nu hedder. Vi skal lave nogle flere af de der generatorer, det er vi nødt til. Fordi vi skal altså lige komme derud. Lad os lige prøve at se her. Increased radius. Okay. Men hvad bruger den? Hvor mange elements bruger den så? Det er jo lige det. Hold op. Jesus Christ, der må findes en nemmere måde at gøre det her på. End at holde en nede, og skal gøre det her hele vejen ned, mand. Hold da. Og så har jeg taget noget andet med. Jeg har taget noget andet med, som vi skal ned og lege med. Og der er måske nogen, der synes, at det er for tidligt. Jeg synes, det er nice, det her. Som jeg hader at være under vand. Jeg hader det. Det er faktisk okay, når man står herinde. Det er faktisk ganske udmærket. Prøv at se. Ah, der er olie dernede. Kom an. Hid. Nå, fedt. Og det er vel det Mechalon, ja. 105. Jeg vil se, at det decreaser den til... Hvor meget bruger den? Okay. Ja. Okay, så den kan faktisk godt nå forholdsvis langt ud. Nej, ikke pick up. Er du vanvittig? Okay. Så det passer sådan cirka kinda ish. Med det her. Det er super. Og der er nok nogen af jer, der undrer jer over. Jamen cirka, hvordan kan du trække vejret under vandet? Det er så den her, jeg har sådan en, hvad det hedder. Er det der armor der på? Det der volcano ting. Det er på. Som så gør, at jeg kan ånde under vandet faktisk. Faktisk fedt. Prøv lige at se en vandbase, mand. Nå, jeg har en ting, vi skal. Og så tænkte jeg, åh nej, Sirk, hvad har du nu? Hvad har du nu planer om? Og jeg kan ikke se en fløjtende fis hernede. Hvorfor er det så goddamn slow, mand? Og velvagnet. Altså, ikke playzone her. Det var jo lige smuttet fra serveren af. Åh nej. Kan I huske, at jeg sagde, at jeg hader de ål her? Det gør jeg altså stadigvæk. Og prøv at se, nu kommer de. Heal. Nu kommer deres venner. Nej, jeg ville godt have haft den moser der, men... Nu kommer de der...
Gobler der. Dø nu. Okay. Væk. Jeg kan ikke se en sk... Okay. Heal... Anglerfish. Go away. Megalodons. Ja. Dunklust. Det er fordi, hvis vi skal til med os en mosa. Der er kommet sådan noget tactical tech, eller altså til mosa her. Der er kommet mosa armor. Det er mega nice. Så selvfølgelig skal vi have os en mosasaur. Hvis du så gider dø også. Hvad plæs jo? Hvad med dig? Kunne du også tænke dig at dø? Der er den. Åh, det er nice det her. Ja, så kan jeg ikke se en... Kisse det? Nej, der er en lille smule chance for at se noget. Rip. Var det virkelig den eneste mose, der var i hele oceanet? Det var det sikkert. Og den dræbte jeg. Ja. Og så laver vi lige sådan... Og så er vi væk. Nej. Lad os lige komme her. Ja tak. Okay. 2 points available. Og jeg kan stadigvæk ikke se noget som helst. Jeg så faktisk, at vi havde en water cave her. Ja, den er der. Den skal vi altså ind og undersøge, den der. Hvad er det for noget? Den ligger lige nede foran vores base faktisk, for det skal være løgn. Det er jo ikke Megalodons, vi er interesseret i. Nå, men skal vi ikke bare lige sige, at jeg kigger lige videre, og så hiver jeg tilbage. Lige så snart, jeg har fundet mig en mosa. Hey, og så er jeg tilbage igen, og jeg har en mosa i hælen på mig her. Hvis den bliver med at gide og følge mig her til et lille sted, jeg tænker, der kunne være mega awesome til at tæmme sådan en. Ja. Hvis siger kan så også bare kunne ramme. Det kan han ikke. Sådan. Og den nede. Ja. Vi har prime meat med. Sådan. Så. Den. Det skal den ikke hedde. Det skal bare hedde... SC indtil videre. Indtil I får fundet et mega nice navn til den. Jeg har faktisk allerede lavet sadlen til den. Prøv lige at se her. Okay, Blackbird, du skal på follow. Og så skal vi... Og hvordan bruger man så den her tech... ting her? Hvor er vi egentlig henne? Hvor er vi henne, Blackbird? Når vi er her? Prøv lige at se det her tech-armor her, mand. Prøv lige at tjekke det ud, mand. What, mand? Ser den bare badass ud, eller er det bare mig? Kom på Blackbird, der. Prøv lige at føre sig lidt frem os. Prøv lige at se, mand. Bare svømme. Ikke det Dory, hun plejer at sige i Find Nemo, tror jeg det er. Og så... haps. Okay, den skader godt nok ingenting, den her... Havets konge.
Eller tidligere havets konge, må det vist heller have været, tror jeg. Det er da helt klart blæksprutten nu, i hvert fald en ting, der er helt sikkert der. Men altså, hvad skal jeg gøre for at få det til at virke, det her tech-armor her? Fordi lige nu, der virker det her røv til, altså. Ja, flæk den, tak. Ja, tak. Hvis jeg så kunne få lov til at komme fri også. Der er vandbasen, der er vandbasen. Det skal vi over. Det skal herover. Flyt dig nu, Blækvart. Altså. Sådan. Sådan. Hvis du så lige kunne chill her. Og så vi så kunne sige... neutral. Så unfollow. Og så tager jeg lige sådan et par... elements her. Ja. Lad os se. Okay. Okay. X. C. O. P. Q. Hvorfor kan den ingenting, den her? Det var da mærkeligt. Er det bare for, det skal se awesome ud, eller hvad er det? Hvad skal jeg trykke på, mand? Sit. Nej. Ja, hvad var det? What? Nå, det er den der. Kom ind i min inventory. Hvem ender hjemme? Nej. Nej. Okay. Fedt. Sådan. Okay. O. P. Q. Nej. Nej. Alt. Kontrol. Shift. Caps lock. Nej. Kom nu, mand. Tech armor. Virk. Nå, det må jeg lige læse lidt op på. Fordi... tiden den er mere end bare gået. Det er en ting, der er helt sikkert da. Så, men... Jeg håber, I kunne lide det her afsnit her. Hen fra Pugnacia-søvn. Jeg ser, om jeg har lov, at jeg er noget Anunnaki. Det skal nok komme. Det skal nok komme. I know. Men stadigvæk. Vi skal bygge alt det her. Vi skal gå klar til fødselsdagen. Vi skal gå klar til alle de her mennesker, der kommer på besøg over i base. Det er altså lige første prioritet, ikke? Så skal vi ikke bare lige sige, at vi ses i morgen. Til endnu en gang mega fed modded Ark Mains. Og naturligvis, hvis du ikke har smadret den like-knap der, så må du rigtig, rigtig gerne det. Og hvis ikke du har trykket abonner på min kanal, så må du rigtig, rigtig også gerne det. Fordi så får du noget daglig mængde ark, nemlig din vej. Så er det ikke bare en, vi siger? Og så ses vi bare allerede igen i morgen til endnu en gang mega fed modded Ark Mains. Hey,